Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg vil vise jer en teknik, hvor man kan lave streger ned igennem sit strikketøj. Enten om det er her med ravland og midt for, eller for eksempel her i Petit Knits Scotty Sweater, hvor man har lavet tern simpelthen. Måden man gør det på, eller i hvert fald en nem måde at gøre det på, det er, at man hækler de her stikninger op igennem. Man forbereder sit strikketøj med, at der, hvor man vil have syningen, der her er det glat strik, der strikker man simpelthen en vrangmaske. Så altså på den trøje, jeg har på, er den midterste maske strikket vrang, sådan at man får en vrangrille der, hvor man skal sy i. Det betyder, at når vi hækler vores effekt op igennem, så falder den i med strikketøjet og ligger ikke sådan oven på strikketøjet. Og det er det, jeg skal vise jer her. Så jeg har altså min rille her. Når jeg trækker ud, kan jeg se min vrangmaske hernede igennem. Og den skal vi så have hæklet op igennem. Og jeg bruger en hækkelnål, der er lidt mindre end den strikkepind, jeg har brugt. Jeg skal have nemt ved at få min hækkelnål ind og ud af maskerne, for jeg skal jo ikke udvide maskehullerne. Så fanger jeg tråden, jeg skal lave effekten med, og så laver jeg simpelthen kædemasker ind igennem. Sådan her. Og ned i næste maske. Og man skal selvfølgelig passe på ikke at komme til at stramme. Men på den måde her kommer maskerne til at ligne strikket retmasker, og de falder her ned midt i rillen. Og man får altså lige pludselig taget på det her og laver kædemaskerne derudaf. På bagsiden ligger den lige så fint her, hvor vi altså har vores rille til at lave vores hæklede maske op igennem striktøjet. Så en rigtig fin måde, så det falder i. Det vil aldrig kunne lade sig gøre at strikke sådan en enkelt stribe ind, uden at det vil blive ujævnt på hver side, fordi man skal sno garnet så mange gange. Så en rigtig fin måde at få lavet markeringer, der giver super gode effekter. Så frem med hækkelnålen og rigtig god fornøjelse.